Sådan der. Optager den stadigvæk? Ja. Hvor håber den ikke bare? Jeg håber vi højner. De kan godt klare jazz, men de kan sgu ikke klare en high five. Sig nu det. Jamen, jeg er lidt i tvivl om, hvorvidt vi egentlig er for lave, fordi nu filmer den jo ud sådan her. Så jeg tror faktisk, vi er for lave, når vi står sådan her. Nå, bare forstået bussen. Vælg lidt. Du kan tjekke optagelsen. Hvad? Prøv at tjekke optagelsen. 2 sekunder. Jeg skal lige have et her. Okay så. Så går vi der bare. Ja. Eller kører. Nice, very nice. Hey, ved du hvad man skal gøre med 1 kroner? Man tager en klarinet, ikke også? Så tager man birnen af, det er den del, der sidder lige under målstykket, ikke? Ja. Så lægger man en 1 krone der og sætter klarinetten sammen igen. Så det hvad? Så lægger man 1 krone der og sætter klarinetten sammen igen. Armen. Sætter klarinetten sammen igen. Nå. Nå, ja, okay. For så kan de ikke spille. Ja. Så lyder den bedre. Ja. Der er en skide flue. Flyver lige i øret på mig. Ej, du er inde i bilen! Nej. Nej, det magter jeg ikke. Vi ser, er du klar, Rune? Og iPhone, den skal vi nok ikke køre med på taget. Nej, for helvede. Hvad så det med den på? Den rækker tunge, Rune. Den fronter. Vi skrider nu, mand, for helvede. Road trip! Go! Yes, mand, den der lort, der flyver noget lige at flyve ud, du. Ej, jeg lyder jo som en junkie, altså. Det er sindssygt. Han er vel ikke fra Vesterbro for ingenting.